Nu filmer du. Okay. Det er flot, det her. Ja. Hvorfor kører de? Far, vi skulle have kørt ned til den der flænge der. Vi skulle have kørt ned til den der flænge der. Nu forsvinder den væk. Ja. Jamen, det er blevet mørkere. Øj, hvor gad jeg godt at stå dernede. Far, der skulle vi have kørt ned. Men det kan vi jo ikke rigtig gøre noget med. Nej. Se, der kommer den op. Gør den ikke der? Er den ikke deroppe? Deroppe. Jeg ved det ikke. Far, man kan godt se det. Kan du se den? Kan du se solen? Nej. Det er sindssygt, det her. Hold da op. Det kan godt være, at solen kommer frem deroppe. Ej, det er løgn. Jo, far, det tror jeg sgu, den gør. Jo, den kommer frem. Far, den er der nu. Ja. Far, kan du se det? Fuck, det er sindssygt. Fuck. Du må ikke kigge på det. Nej. Ej. Det der. Fuck, hvor er det vildt. Shit. Det er kraftedeme sindssygt. Ej, ja, jeg kigger altså bare med åbne øjne. Det bliver jeg nødt til. Fuck, hvor er det sindssygt. Wow. Vildt. Fuck, hvor er det vildt. Den skal bare skynde sig nu. Ej, vi får det sgu ikke med. Nej, men vi har simpelthen oplevet det vildt. Fuck, hvor er vi heldige. Far, man kan stadigvæk se lidt. Far, jeg synes altså, du skal kigge. Wow. Prøv at se, hvor flot det er. Nej, hvor flot. Hold da op. Nej. Wow. Nu får du den der diamantring. Ja, jeg håber, vi når det. Jeg håber kraftedeme, vi når det. Nej, hvor flot. Wow, det er helt lyserødt, far. Det er lilla. Ja. Prøv lige at se. Hold da op. Nej, hvor flot. Wow. Vi når det. Kom nu. Kom så. Ej, fandme nej. Nej, men Det er satme ærgerligt. ja, men det er, vi har set det, noget af det flotte. Wow. Jo, hvis den skynder sig måske. Der er stadigvæk lys. Øj. Prøv at tænke, hvis den der, det kommer frem. Ja. Den skal bare lige... det er det vildeste. Prøv at se, hvor mørkt det er. Prøv lige at tage den af, den der. Så tager jeg lige. Den filmer stadigvæk. Ja. Bare film på. Nej. Ej, vi skal lige dermod. Ja. Bare Line i total solformørkelse. Det er sindssygt. Hold da kæft. Nej, det er mørkt. Line, du tager den her igen. Ja. Du er mesterfotografen. Hvor er det sindssygt. Det var sådan helt lille. Nu bliver det altså mørkt. Prøv at tænke, hvis den lige kommer frem der. Den kan godt nå det, far. Det vil være det sygeste. Prøv lige... Please. Kom nu. Fuck, det er mørkt. Fuck, vi vil være... fuck. Den kommer frem nu. Far, vi kan se det. Oh my god. Nu skal det bare gå mega langsomt. Ej, fuck, det er vildt. Den bliver da større nu. Nej, nu bliver det mørkere. Det bliver mørkere, far. Det er mørkt.
det er vildt det der. Det er kraft. Fuck, vi er heldige, far. Og jeg troede ikke, vi skulle se det, far. Men du må ikke kigge på det. Nej, men det bliver man sgu nødt til, far. Øj, det er så sindssygt. Ja. Det er fandme sindssygt. Jeg håber, vi når at se det. Det gør vi. Tror du det? Det er mørkt. Wow. Det er det vildeste, far. Det er kraftedeme sindssygt. Nu er der lidt tilbage. Jeg håber, vi når at se det. Den er lilla. Wow. Ej, vi når det ikke, far. Vi når det ikke. Kom nu. Wow, det er mørkt nu. Ej, vi når det sgu ikke. Ej, det er satme ærgerligt. Hvor er det mørkt. Nej, det hvor er det vildt. fandme sindssygt. Det er sindssygt, mand. Man kan stadigvæk se noget af det. Fuck, vi var heldige. Ej, hvor er det vildt det her. Wow. Nu det var helt mørkt. Over det hele. Hold da kæft. Prøv lige at se. Nej. Shit, mand. Prøv lige at tage den af, den der. Wow. Nøj, så Det er sindssygt. fuld og mørke, mand. Ej, hvor er det vildt det her. Det er det sindssygt. Wow. Det ser ud bagved. Der er lys derude. Der er sådan en solopgang. Hvad er klokken? 10? Det er 10 om formiddagen. Shit. Prøv lige at tage det her igen. Fuck, det er mørkt. Man kan ikke se noget som helst. Ej, vi lader den altså bare filme for. Så ligegyldigt, hvor dårligt det bliver. Så ligegyldigt, om vi ikke kan se hele næste uge. Det går sgu nok. Det er fandme det vildeste. Man skal lige lægge mærke til fuglene og sådan noget nu. Ja, de siger mærkelige ting. Nøj. Fuck, det er sindssygt. Nøj, prøv at kigge bjergene. Prøv lige at at se sneen. Kan du se sneen på videoen der? Nej. Og bilen har lys på lygterne derovre. Det skal du bare gå væk fra. Wow. Hold. Men det var sgu ærgerligt, at vi ikke nåede. Men jeg tror... Nej, hvor er det vildt. Prøv lige at nyde det her, Lina. Ja. Ej, hvor er det vildt. Det er sindssygt. Hold kæft, det er syret. Hvor langt? Det er 2,5 minut nu. Ja. High five. High five. Hold kæft, hvor er det sindssygt. Oh my god. Wow. Prøv at se, man kan bare slet ikke se noget som helst. Det er helt mørkt. Wow. Det føles som om klokken er 7 om aftenen eller sådan noget. Ja. Det er ret vildt. Og vi nåede at se det, for jeg troede virkelig ikke, vi skulle se det. Nej, det er helt galt. Godt, vi er kørt herop. Ja. Vil vi se noget? Nej. Er vi der? Ja. Det er fedt. Nå, skal jeg lige slukke for den? Nej. Okay. Den kan du bare køre videre. Okay, og det kan den godt? Ja. Okay, fint. Den kører i 8 minutter nu. Man kan ikke være mere heldig, det kan man virkelig ikke. Hold kæft, hvor er det godt. Og prøv at se, det lyser derude. Hvorfor gør det det? Det er solopgangen. Og det er det hele vejen rundt, jo. Nu kommer den igen. Ja. Kommer solen Ja, nu begynder det at lyse op. Ja, Wow. Ja. Se, nu kommer solopgangen derude. Ja. Ej, det er rigtigt. Fuck, hvor sindssygt. Nu bliver det lyst igen. Shit, mand. Ej, far, det er det vildeste, jeg har oplevet. Ej, det er vildt, at det bliver lyst. Ja. Wow. Det er kraftedeme sindssygt. Prøv at se de farver, Nu skal vi se, måske kan vi få solen op der eller sådan noget. Ja, det er lige meget. Ja. Nej, det er wow. Så er det lyst. vildt. Det er det vildeste, far. Prøv at tænke, hvis vi ikke var kørt nordpå. Det er ikke der. Det er nok. Ja. Kan vi lave en... Har du en linje? Ja. Så. Det er sindssygt. Ja, godt. Altså. Ja. Hold nu op. Det er helt ondt i hovedet, da det lys der. Ja, jeg tog heller ikke briller, for man kunne ikke se det igennem brillerne jo. Nej. Men der kom lige sådan nogle blink. Ja.
Nå, nu slukker jeg for den her.